Cortez. Hvordan går det? Det går. Har du hørt, at man ved at anbringe et punkt, kan man lave en ret linje, som er lige en given ret linje? Nægter. Kom tættere på. Nu skal jeg vise dig det. Se, nu der gør der. Du cooler. Eller du er mere en like person. Kraftedeme rart det her. Kom tilbage, Slave. Har du hørt, at man ved at anbringe et punkt, kan man lave en ret linje, som er lige en given ret linje? Det går for mig. Sæt dig ned. Så skal jeg forklare dig det. Se, flyt der lidt. Så er der papyrus og bly her, du kan tegne med. Slaven kan ikke tegne. Og Vesten kan. Prøv at lave 2 punkter. Punkt A og punkt B. Prøv at forbinde disse 2 punkter med en streg. Sagde du, slaven kunne sagtens. Godt. Det er vist. Siger, du kender godt en livstid trekantskonstruktion, ikke? Jo. Godt. Prøv at tegne sådan en. Den kalder vi DAB. Perfekt. Så en vilkårlig streg ud for B og kald den C. Sådan, flot. Tegn så en forlænger til DA og DB. Kald den E og F. Flot. Okay, Slave. Tegn så en cirkel med B som centrum og BC som radius. Kald den cirkel H. Kan du se, at den rammer C? Jamen min herre, jeg er jo ikke bekendt med en radius. Okay, Slave. Det kan vi hurtigt få dig til at forstå. En radius er stykket fra cirklens centrum til cirklens periferi. Nå, nu forstår jeg min herre. Okay. Tegn så. Kan du se, at det rammer C? Jo, det kan jeg vist nok. Flot, Slave. Ej, min Slave, du har glemt at give dem navne. Det der er K. Det var de skærer hinanden. Det der er G. Og den her cirkel, den hedder H. Se, minerne. Slaven kan sagtens gøre det. Godt så. Lad nu cirklen I blive tegnet med D som centrum og DG som radius. Sådan, Slave. Det ser godt ud. Super. Kan du se ligheden mellem BG og BC? Jo, det kan jeg vist nok. De er jo lige lange. De er begge lige radius. Korrekt. Korrekt, Slave. Det er korrekt, Slave. Kan du se ligheden blandt længderne i cirkel I? Jo, altså, de må være ens længder igen. AK og BG må være lige lange. Igen, korrekt, Slave. Det er vores drønne her, mener. Men der er jo flere linjer, som er lige hinanden. Ja, BC er jo også lige BG. Kan du så indse, at ved at anbringe et punkt, kan man lave en ret linje, som er lige en given ret linje? Jeg tror Cortez, det kan jeg. Se, minerne. Hvis selv en simpel slave kan finde ud af det, så burde du også kunne forstå det. Til dels. Har du hørt, at ved at lave et punkt, kan man lave en ret linje, som er lige en anden given ret? Vent, slave på tilbage. Har du hørt, at man ved at anbringe et punkt og lave en linje ud for det punkt, kan... Hvad fanden er